Hej og velkommen til. Det er blevet mandag, klokken er 11. Og jeg tager lidt på mig på. Velkommen til. Jeg blev lige meget overrasket over, at tiden allerede var nu, og klokken var 11. Jeg sad i sådan noget indstrømningskanaliseringsarbejde i forhold til at gøre klar til solhverv, som er på lørdag. Så jeg var sådan lige lidt opslugt, og det hele skulle lige gå meget, meget hurtigt. Men nu er vi her, og god formiddag, kære Hanne, og jer andre, som kommer til her. Virker lyden, som den skal? Det er jo det vigtigste her, at der er hul igennem til lyden, så der kommer noget ud til jer på den anden side. Det er jo ret vigtigt. Så giv mig lige en melding, når I kommer på, om der er lyd. Så vi fortsætter, så jeg ved, at der er hul igennem. Lyd og billeder er begge fine, og jeg glæder mig også. Det er en... Jamen, jeg ved slet ikke, hvad ord jeg skal sætte på det. Det er bare så fyldt af power og lys og kærlighed og jamen det er virkelig svært for mig. Det er i virkeligheden at få sat de rigtige ord på, fordi jeg bliver mere og mere opmærksom på, at vi har så nye tilstande, vi har så nye oplevelser, erfaringer med lys, med vores sjæl, med de muligheder, som ligesom er, som bliver mere og mere svære at beskrive med det sprog og de ord, vi kender. Altså jeg oplever næsten, at hver eneste ord, jeg prøver at sætte på de her energier, som er til stede, de muligheder, som er, at det laver sådan en skrump. Det skrumper. Det skrumper det helt vildt. De lyd, de ord, de betegnelser, de begreber, vi ligesom har. Så det er måske bare sådan en, jeg skal sige fra starten her, at når vi sætter et ord på, så ved jeg, at det er meget større. Det er meget større end lige det ord. Det er det er større end vores ord kan indfange. Og som jeg også skriver, ja, det er opløftende, og det er fyldt af kærlighed, og det er fyldt af lys, det er fyldt af sådan en indre styrke, som bliver virkelig næret. Det, der bliver virkelig næret i øjeblikket, det er vores sjæl. Det er vores sjæls print, det er vores sjæls aspekter, det er vores sjæls væsen, det er vores kærlighedsvæsen. Jeg oplever altså virkelig, der er sådan en intensiveret fokus på lys og kærlighed indeni. Og det er vigtigt. Det er så vigtigt at lade det give det plads, og lade det få lov til at både at rodfæste sig, men også udfolde sig. Jeg håber, det giver mening. Jeg synes, jeg sidder lidt og sluder. Jeg mærker det særligt stærkt. Jeg har faktisk mærket det tiltagende de sidste 14 dage. Jeg mærker det særligt stærkt efter det energiarbejde, jeg lavede sammen med mit smukke, dejlige, fokuserede lysarbejderhold her i weekenden.
Jeg oplever, at der begynder at ske nogle helt unikke nye ting på og omkring vores jord, som aldrig nogensinde har været mulige før. Vi lever virkelig i en tid, hvor det er urpremiere. Det er første gang nogensinde, at vi begynder at kunne holde og have og arbejde sammen med den højere og højere frekvens og lysbevidsthed, som kommer ind i øjeblikket. Og det er kun begyndelsen. Og der følger så meget med. Der følger så meget med, både inden i os, men også uden for os, og ud i et større samarbejde med andre bevidstheder andre steder fra. Og vi er i den helt spæde, fine start af det. Og det er helt vildt fantastisk, at vi er her. Altså, jeg må næsten sådan nive mig selv i armen nogle gange og tænke, hold da op. Tænk, at vi sidder her og er levende, virkende, dem der er med til det nu her på jorden. Det kan godt være, at der er rigtig meget, der også er hårdt og sejt og svært at være vidne til, men det er en del af det. Det er en del af det, der skal få de store masser af mennesker til at vågne op og tænke, nej, det vil vi ikke. Vi vil hellere vælge lys, fred og kærlighed. Og den opvågning er også i gang. Der er så meget i gang. Det er en vild tid. Det er virkelig, virkelig en vild tid, vi lever i. Og en fantastisk tid. Det er også en tid, hvor vi kan have brug for virkelig at koble af alt, hvad der er af medier og historier og nyheder. Og der kan man blive taget rundt som i sådan en centrifuge, hvis man går ind i ligesom det energispor, oplever jeg. Og der bliver det så vigtigt at koble ind i, hjem i, tilbage i det, der er her og nu sandt inde i dig, inde i mig, inde i os. Fordi det, der er sandt her nu inde i dig og mig, også, det vil for det meste altid være kærlighed, forbindelse, connection med naturen, med dem vi elsker, med en indre oplevelse, en indre tilstand af fred og kærlighed. Og den er så vigtig, for den skaber mere af det ude omkring os. Ja, så det er jo noget af det, vi skal bare give plads til i dag. Og så skal jeg jo huske at sige, at jeg håbede, jeg kunne have nået at være grydeklar og frisk og fin med et link til, at man kunne klikke ind og læse om det her solhverv. Men det kommer altså senere i dag. Jeg nåede ikke at blive færdig herinde. Jeg blev lige taget af sådan en masse indstrømning, som lige skulle have lov til at være der. Så det kommer senere i dag, linket, hvor man kan melde sig til at være med på live Zoom på lørdag til sommersolvejret. Og det bliver altså, jeg synes, jeg har sagt noget, der ligner før, men det gør det ikke mindre. Det er et af de stærkeste indstrømningsbegivenheder i år. Den bliver nok kun toppet af den indstrømning, jeg har på fornemmelsen, der kommer ind til Liongate den 8.8. Og det er ligesom, at solvejret her er en åbning til en optakt, hvor energien og lysbevidstheden og lyskraften bare bygger op frem imod, at den så kulminerer den 8.8. Og på mange måder er indstrømningen allerede i gang. Der er så mange af de her store, gigantiske, kosmiske, vidunderlige væsener af lys og kærlighed, som er begyndt at strømme ind omkring jorden, som skal være med, og som er klar til at assistere os med at få det hele til at lande optimalt ind. Den lysindstrømning af kærlighed, lys og bevidsthed, som kommer ind.
her under solvejret. Og stille og roligt, så er det på en eller anden måde, altså det er opbyggende allerede stille og roligt. Så nu fik jeg lige et billede ind der, det der med vandet. Vi skal huske, at det kan være rigtig godt for at støtte i virkeligheden primært vores krop i at tage imod den her lysindkodning, som hele tiden foregår. Ja, klokken er 11. Ja. At vi kan med stor fordel tage en flaske vand i dagene her frem til solvejret og stille den ud, hvor at der kan komme sollys til vandet. Så vand bærer jo energi, frekvens, hukommelse og videreformidler det ind i det vand, som er en del af os. Vi består af meget vand, så når vandet får lov til at kommunikere, det vand, der har suget lyskoderne, ved at du stiller en flaske vand ud, og når du så drikker det, jamen så får dine kropsceller, de får de her lyskoder. Og det er rigtig dejligt. Det kan være rigtig rart. Og ligesom forberede dit system, også fysisk. Fordi det kan godt være vores fysiske system, der kan ralle lidt, når frekvensen bliver meget høj, og vi får de her kraftfulde indstrømninger, og de her frequency light upgrades. Der kan være meget stof, der på en eller anden måde er gammelt ophobet, alt muligt på alle planer, både fysisk, energetisk, følelsesmæssigt, mentalt, simpelthen skal renses ud af vores system. Og der kan det her, blandt andet det her vand, det kan hjælpe. Det kan også hjælpe, at du sætter dig ud selv, optager lys, du grounder, du har bare tæer på græsplæne, bare tæer på bare naturmaterialer i det hele taget. Og lad din krop lige sådan bare mærke, at den er til stede, og den er ankret, den er grounded her på jorden. Det er beneficial, det er dejligt, hensigtsmæssigt godt at gøre det. Ja, vi skal i gang med det, vi nu skal i dag. Jeg ved ikke helt andet, end at vi skal åbne os og træde ind i feltet sammen. Og som sagt, så er I alle sammen meget, meget velkomne til at være med på lørdag, og der kommer link ud senere. Så nu finder jeg lige noget musik, tror jeg. Og så skal vi sikre mig, at det ikke brager der ud af, jeg er mega højt. Det er vist okay der. Ja, du sætter dig bare godt til rette. Og har opmærksomhed og bevidsthed med i dit åndedræt. Mærker du med din opmærksomhed sørger for, at du får indåndingen længere og længere ned i kroppen for hver indånding. Og at du laver sådan nogle gode, afspændende, åbnende suk, når du ånder ud. Ha' intention med din indånding, at du henter og samler og fokuserer al din energi, al din bevidsthed, al dit nærvær inde og hjemme til stede i din krop og i det her nu. Og intention på udåndingen, at du slipper alt, hvad der er gammelt og brugt, ikke længere har nogen funktion eller værdi for dig lige nu og her, ikke tjener dit højeste bedste. Du slipper det, der ikke hører til dig. Og jeg har noget, der kilder her.
Mærk, at du slipper tanker, uro i kroppen. Og fornemmelsen af, at du lander dybere, blødere indad. Ind i dit hjerte. Ind i dit smukke hjerte. Lander ind i det lys, som du er. I den sjæls energi, essens, bevidsthed og kærlighed, som du er. Og bare giv dig tid til at lande her. Lande og forbinde dig ind i dit kærlighedsvæsen, ind i dit lys, ind i dit sjælsvæsen. Mærk, hvordan det bliver mere stille, og du bliver mere nærværende, sansende. Og mens du bare lander ind, virkelig nærværende i dit hjerte, i dit lys, i dit kærlighedsvæsen, så ved at du også samtidig lander ind i det her beskyttede felt, hvor vi arbejder for med lyset og det allerhøjeste. Vi arbejder under den højeste guddommelige beskyttelse. Vi arbejder for med lyset, kærligheden, under guddommelig nåde, under lysets lov, under enhedens lov og med kærlighedens kraft. Så alt hvad der sker er til dit højeste bedste, alignet med din sjæl, din sjæls funktion, din sjæls vej, din sjæls kald, og er også til gavn og glæde for både dig og helheden, som du og vi er en del af. Se for dig, at du træder ind i den her cirkel, i det her fællesskab. På den plads, der er fuldstændig klar til dig. Som kun du kan udfylde. Se og mærke og sans, at du er et vigtigt punkt i den cirkel, i det fællesskab. Og mærk, når du er inde fra dit hjerte, åbner det hellige rum, kalder det ind omkring dig, omkring os, og også åbner det indefra og ud. Beshem Adonai, Miyamini Mikael, Umismuli Gabriel, Umilifanai Uriel, Umiakorai Raphael, Viel Roshi Shekinael, Viba Levi, Yeshua, Maria, Magdalene, Sara, Sofia, Viba Levi, Kristus.
Læn dig ind i stilheden, i freden, i kærligheden og i lyset. Og mærk, hvordan lyset, freden og kærligheden, som er de smukkeste bevægende strømninger i dit hjerte, får lov til at fylde i hele hjertet. Fylder ud i hele hjertegralen, hvis du forestiller dig dit hjerte som den her kæmpemæssige bagergral, som fyldes op og strømmer ud over kanten, og strømningen bevæger sig ned igennem din mave, dit underliv, dit rodcenter, dine ben, dine fødder, ned i din jordstjerne, forbinder dig, ankrer dig, rodfæster dig, og forbinder dig ud i jordens netværk med alle livsformer, alle steder, med alle jordens elementer og riger. Strømmer dybere ind i jordens hjerte, ind i centret af jordens hjerte, hvor den nye jords hellige hjerte og soldisken og kærlighedens helligdom, fredssejlet, det hele, alt hvad der hører til den nye jord, den nye jords skabelse og bevidsthed er herinde, og her ankrer du din lysende strøm. Igen sans mærk, at vi er samlet inde i den nye jords hjerte, bevidsthed og kærlighed. Modtag det, som er det mest optimale for dig at modtage nu. Både fra den nye jords hellige hjerte, fra jorden, elementerne, jordens riger. Alt hvad der kan nære, styrke, støtte dit system, dit væsen, din fysiske krop, din trivsel, din vækst, din udfoldelse. Mærker du bare at tage imod, og samtidig at du lader din kærlighed strømme, dit lys strømme og være forbundet, imens du modtager det, som er det højeste bedste for dig og hele dit system lige nu og her. Mærk, hvordan hele dit system bliver belivet. Måske mærker du det som en summen eller en snoren i din fysiske krop eller lige ude omkring din krop. Alt hvad der er livskraftigt bliver næret. Alt hvad der er naturligt, essentielt dig, bliver næret. Og samtidig begynder den fineste indstrømning, fordi du åbner så meget op, begynder den fineste indstrømning at række ned til dig og finde dig. Du behøver ikke engang åbne op og strække og gøre ved. Op igennem din kanal, op igennem din søjle. Når du rodfæster, ankrer og åbner her, hvor du er, så finder spirit, så finder kærligheden fra de kosmiske planer, den finder dig. Den kosmiske moder og den kosmiske fader finder dig. Dit ophav af lys og bevidsthed finder dig.
Det kosmiske hjerte sender strømme ned til dig. Din sjælsstjerne, din sjælsbevidsthed finder dig, lander mere og mere ind i dig, får mere og mere plads. Og din energi åbner op, din bevidsthed åbner op, dit energifelt, din lyskrop åbner op, folder sig ud. Tag imod kærligheden, tag imod lyset. Tag imod den helt unikke, særlige, tilpassede indstrømning fra de højeste planer af bevidsthed og kærlighed, som finder dig. Vær stille, lyt og tag imod. Gå med det du sanser, mærker og oplever. Uanset hvordan det manifesterer sig ind igennem dig. Om du sanser det som en følelsesmæssig tilstand, som en fysisk tilstand, som en fornemmelse. Om du ser det som et billede, om du får det som en farve. Uanset hvordan det viser sig i dig og for dig, så bare mærk, at du tager imod. Og du virkelig holder det, rummer det, lad det få plads. Tag imod det som den smukkeste gave, som det er. Og begynder der at strømme et særligt gyldent varmt lys ind op omkring din sjælsstjerne. Og det er et kærligt nærvær fra din solengel, som er heroppe ved din sjælsstjerne. Din solengel er den engel, den lysbevidsthed, som har fulgt dig igennem alle inkarnationer. Vi kan have forskellige skytsengle, afhængige som er tilpasset eller tildelt til den type liv, vi er hernede i denne inkarnation for at udleve. Men solenglen virker normalt fra et lidt højere bevidsthedsniveau og er knyttet til vores sjæl og vores sjæls evolution, vores sjæls rejse. Og de her fantastisk smukke, kærlige, store, lysende, kærlige væsener, vores solengle, de vil være omkring os her, omkring, før, under og noget tid efter solhvervet, hvor der er så kraftfuld en solindstrømning.
Din solengel er ligesom din, jeg kommer der sådan underlever, accountability partner. Jeg ved ikke, hvordan man lige oversætter det. Men den, som ligesom er med til at holde din sjæl fokuseret på sin opgave, på sin funktion, på sin mission, på sit kald, på sit formål. Og det bliver tydeligere og tydeligere, hvor vigtigt alle os, som er inkarneret her på jorden nu, hvor vigtigt det er, at vi virkelig træder fuldt ind i det formål, i den funktion, i den mission, i det kald, som vores sjæl har. Så mærker du åbner dig for at læne dig ind i den forbindelse, der er en mulighed nu til din solengel. At du læner dig ind i den mulighed, som er for at blive mere klar, mere forstærket, mere tydelig, forbundet med din sjæls kald, din sjæls formål, din sjæls funktion. Det er ligesom vi alle sammen kommer med nogle forskellige brikker til det her store puslespil, den her store skabelse, som vi er i gang med. En skabelse af en ny tid, en ny jord, en ny virkelighed. Og vi holder alle sammen hver vores brikker. Og det er så vigtigt, at vi dels opdager, at vi holder dem, og at vi lægger dem, giver dem, når tiden er til det. Se nu for dig igen, at vi står i cirklen. Men mærk, at du samtidig har åbningen til din solengel, åbningen til din sjæl, åbningen til dine brikker, til din essens. Og at du så nu rækker ud i cirklen og i fællesskabet fra dit hjerte. Se også for dig, at vi er forbundet fra hjerte til hjerte. Og at du virkelig udfylder den plads i feltet og i cirklen, som er din. Der er ikke nogen andre, der kan træde ind og fylde din plads. Det er kun dig. Hvis du ikke træder ind, så mangler du. Så mærker du virkelig, giver dig selv tilladelse til at fylde din plads. Til virkelig at træde ind og være med alt, hvad du er til stede her. Bare giv dig selv lov til virkelig at fylde. Nogle gange, når vi tror, vi fylder, så kan vi faktisk godt lige tage og fylde lidt mere. Åbne lidt mere for vores
lys, vores essens, vores autentiske væsen. Og hvis du oplever, at det er svært, eller det er ligesom med følelsen af, at der er noget, der strammer omkring dig, så du kan ikke lige bryde igennem og fylde det, du egentlig godt ved, du fylder, så bed om hjælp. Bed om hjælp fra din solengel. Bed om hjælp til at få oplyst og opløst det, som holder dig. Det, som slører dig. Træk vejret med bevidsthed på, at du giver slip, når du ånder ud. At du aktiverer dit autentiske, lysende, sande væsen og alt det, du har med dig, når du ånder ind. Og du slipper, når du ånder ud. Både slipper det, som holder dig, som slører dig, som på en eller anden måde strammer om dit lys, om dit væsen. Og at du også, når du ånder ud, fylder, indtager, fylder dit rum. Og her i det her fællesskab, der er det jo mere, jo bedre. Og det er en fælles regel, at vi alle sammen er jo mere, jo bedre. Prøv lige et øjeblik at kigge dig omkring i cirklen i fællesskabet, og mærk, hvor glad du bliver, når du kan se, hvordan andre bare står der og lyser. Stærkt, kærligt, kraftfuldt og fredeligt. Det her, det er noget af det, jeg elsker at være vidne til allermest, når jeg kan se andre smukke væsener udfolde sig. Jeg bliver rørt, jeg bliver taknemmelig, og jeg bliver så glad. Fordi jeg ved, at når vi tillader den udfoldelse af vores autentiske sjælsvæsen, kærlighedsvæsen, så automatisk begynder vi også at give vores bidrag og lægge vores brikker. Og det er noget af det smukkeste, der findes. Og jeg skulle ikke have taget mascara på i dag. Nej. Jeg ved ikke, hvad det er, men jeg er sådan lidt en tudemarie i øjeblikket. Jeg bliver virkelig, virkelig nemt rørt. Men det er en god ting. Det betyder, at hjertet er åbent, og hjertet er aktivt. Mærk, hvordan der bliver genereret mere og mere og mere lys, kærligheds, kraft i vores fællesskab, i vores felt. Og på samme måde som dit hjerte, det blev så fyldt, at det begyndte at strømme over. På samme måde bliver vores felt så fyldt af alt det, vi hver især tør fylde, at det begynder at strømme over og løbe ud i menneskehedens hjerte. Samtidig er vi forbundne via jordstjernenetværket. Vi er forbundne op fra sjælsplan i sjælstjernenetværket.
Og der foregår bare de her blide bølger med målrettet fokus ind i menneskets hjerte. Jeg mærker meget af energien, ligesom er fokuseret der lige nu. Og det virker som sådan en jeg hører det som en frekvenstone, der går ind og vækker, inviterer netop det her med at turde være vores autentiske væsen med alle de evner, gaver og muligheder, som vi bringer ind her. Så det er sådan en tone, en frekvens, som bevæger sig og strømmer ind i menneskets hjerte, ind i alle hjerter, alle steder. Så sådan en hey. Husk hvem du er. Tillad dig selv at være den du er. Og nu kommer der sådan en meget, meget stærk indstrømning af sådan en virkelig sådan, igen har jeg det der virkelig problem med at sætte det rigtige ord på. Men det er sådan en, det kommer som en lysende streng af nærmest metallisk stærk energi ned igennem søjlen, ned igennem hele rygsøjlen og lyssøjlen. Som sådan en, husk også at du har vilje. Du har vilje til at vælge. Du har fri vilje til at vælge. Der er ingen andre, der kan tage de valg for os. Vi bliver nødt til selv at vælge vores lys, vælge vores kærlighed, vælge det til. Og når vi gør det, så er der alt muligt godt, der kan komme til at finde os, når vi først ligesom aktiverer, trykker på knappen, siger, jeg er tændt, jeg er on, jeg har valgt. Så kan der begynde at ske alt muligt. Så kan vi begynde at samarbejde med de kosmiske kræfter, energier og vores sjæl og alting. Så det vi sender ud lige nu, det er den her invitation, den her kald, den her hey. Husk, at du kan vælge at slå det her til. Du kan vælge, du kan aktivt bruge din frie vilje og vælge kærligheden. Vælge dit autentiske væsen, som er kærlighed. Og husk, det her, det er jo det, der kommer igennem min kanal. Hvis du sidder og oplever noget andet, så giv det plads. Det er lige så vigtigt. Det du mærker, der strømmer igennem dig, ud fra dig og ind i felterne, det er lige så vigtigt. Nu fik jeg lige en kriller. Nu ser jeg bare, hvordan der står solengle
oppe i sjælstjernenetværket ved hver eneste sjælstjerne. De står simpelthen klar til, at vi hver især aktiverer den her vilje. Ja. Kriller. Kan se, Ella har skrevet velkommen til Tudeklubben. Tak. Æret medlem. Jeg mærker, at det, at vi har sendt den her invitation, det her kald ud, det var det, der var det, vi skulle i dag. Det er sådan fokus, der har været igennem os, begynder at stille og aftage, summe, trække sig tilbage. Og mærke, at du også med din intention samler din energi hjem fra sjælstjernenetværket. Fokuserer den i din egen sjælstjerne. Har den inde og hjemme. Den energi, den bevidsthed, det nærvær, du har sendt ud i fællesskabet her, og som har strømmet videre ud i menneskehedens hjerte. Det samler du. Brug din indånding. Mærk, at du samler det, og inden du samler det helt hjem, så få lige et kærligt, taknemmeligt kram herfra. Tak for alt, hvad I har givet og delt ind i det felt. Samle det hjem til dit eget hjerte. I jordens netværk samler du det, der har været rakt ud i jordens felt. Mærke det fokuseres ind i din ankring hele vejen ned igennem søjlen, helt ind i den nye jords hellige hjerte. Og mærke, at du stille tager den intentionsstærke kobling, du har haft dernede, og du bare samler den, så du mærker, at den er til stede nu i din fysiske krop. Sæt intentionen på, at du er til stede i din fysiske krop, så du mærker dine fodsåler og helt ud i tåspidserne. Du mærker stolen, du sidder på, eller det, du ligger på. Du mærker, at du fylder dig selv ud, helt ud til fingerspidserne og helt ud i hårrødderne. Og bare tage nogle gode, dybe åndedrag. Mærk, at du kommer helt til stede, bare helt i den fysiske ydre virkelighed. Hvis du ikke allerede har gjort det, så kan du åbne dine øjne. Og vende helt tilbage her. Og så er du meget velkommen til at skrive, hvis du har noget, du oplevede, noget du gerne vil dele. Så skriv det endelig her. Det er altid så dejligt at få jeres feedback efter det her. Det nyder jeg meget. Og gå ind og kigge på her senere, om nogle af jer har skrevet noget. Hvordan I oplevede det, hvordan I senser det. Det er så godt at få de her forskellige vinkler på, at sådan kan man også se det, sådan kan man også mærke det. Gud, sådan havde jeg det også. Den der spejling, vi kan få lov at have, den er virkelig værdifuld. Fordi den også bekræfter vores egne indre oplevelser. Så hvis du har noget, du vil dele, så gør det endelig. Det kan hjælpe mange andre, som måske tænker, Gud, sådan kan man også. Så var det ikke helt underligt, det jeg sad og oplevede. Så gør jeg endelig det. Ja. Og så vil jeg bare igen sige, der kommer link til sommersolhverv. Og jeg vil elske at have jer med. Det er en del af Persistence of Peace forløbet, som kører hele året med alle portaler hele året. Men er du ikke med på det,
så kan du købe ind på de her enkeltstående. Og hvis man skal vælge nogle enkeltstående ud, så var det efterårsjævndøgnet, solvejret, der kommer nu, den 8. og efterårsjævndøgnet og vintersolvejret, som jeg ville vælge, hvis man bare sådan skulle have et par stykker. Hvis man bare gerne vil have dem med sådan mest knald på. Og nu kommer der delinger, kan jeg se. Et hjerte. Masser af hjerter fra Hanne, tak. Og Else, stærkt, kærligt og intenst. Ella er så taknemmelig for, at jeg valgte at være med live og ikke på replay. Lige hvad min krop og sjæl havde behov for. Følte stor healing på alle plan. Ned dagen. Ja, i lige måde, og tak. Tak. Jeg går ind og læser senere, så hvis I har lyst til at skrible noget, så gør jeg ind i det. Og så må I have en dejlig uge, og vi ses måske på lørdag. Og hvis ikke vi ses på lørdag, så har jeg et godt solvejr. På den måde, I nu skal have det. Og så skal jeg måske lige huske at sige, at næste gang er det også lysets søjler, som jeg holder. Den 30. kan jeg ikke, for der har jeg holdt weekend-kanaliseringskursus med mit hold. Og der skal jeg simpelthen bare trække stikket. Jeg ved ikke, om Maja tager den dag. Den 7. juli har vi portal igen. Den 7.7. Det er også en energiportal. Og så holder jeg ferie resten af juli. Så ferie fra lysets søjler her. Der kommer stadig noget ud i månetemplet. Og der kommer stadig noget ud i til energetisk boost. Og jeg starter også stille og roligt op med samtaler til det nye forløb, som jeg jo har sat i søen her. Mentorforløb, Luminary, som jeg glæder mig rigtig meget til. Jeg skal allerede have en hel masse samtaler her i de næste par uger, så det bliver dejligt, det bliver spændende, jeg glæder mig. Og så er jeg tilbage igen med vores Lion Gate den 8. august. Ja, Hanne deler mange tak for den fine meditation. Jeg var helt i fred. Her på min terrasse skinner solen. Yes. Husk det der med vandet, hvis I har lyst til det. Det kan være rigtig, rigtig lækkert at indtage det der højfrekvente lysvand. Ja, selv tak for jeres smukke, kærlige sjæle alle sammen. Ha' en fantastisk uge. Vi ses.